Her kommer en gennemgang af, hvordan man kommer fra Book Creator, hvor man har produceret en e-bog, og så til iFiles, hvor man har mulighed for at dele bogen med andre. Vi starter i Book Creator. Herinde har jeg arbejdet med en bog omkring H.C. Andersen. Jeg vil ikke bruge tid på, hvordan bogen er lavet, men i stedet for at vise, hvordan jeg får delt bogen. Jeg trykker hernede i bunden på den lille pil ud af kassen, og der får jeg mulighed for ved at scrolle og vælge forskellige apps, som kan åbne den her type fil. Men jeg vælger iFiles. iFiles er stedet, hvor man kan tilgå forskellige services. Hvis jeg trykker på plusset heroppe, kan jeg lægge forskellige services ind, for eksempel min Facebook, min MobileMe eller WebDAV. Når man har fået gjort det, så har man forskellige dele over i venstre side, og indholdet af de forskellige services over i højre side. I det her tilfælde så har jeg Home, og H.C. Andersen ligger nu på min iPad, for Home er på iPad'en. Men jeg har brug for at få den ud fra iPad'en og ud til andre. Så jeg holder fingeren nede på filen H.C. Andersen og kopierer den ved at trykke copy. Og så bliver jeg bedt om at vælge den services, jeg skal bruge for at dele med andre. Jeg trykker på Select Service i venstre hjørne og trykker WebDAV. Jeg vil nu have den ind til 4A. Så der trykker jeg. Og herinde har 4A en mappe, som hedder iBooks. Den klikker jeg på. Og så vælger jeg den knap, der hedder This Folder. Så bliver H.C. Andersen e-bogen kopieret til WebDAV til 4A's fælles mappe iBooks. Men lad os se, om det er rigtigt. Vi trykker på WebDAV. Vi trykker på 4A fælles. Og herinde har jeg så iBooks. Og her har jeg H.C. Andersen. Den enkelte elev kommer ind på den her fælles mappe og får brug for at åbne den i iBooks, så de holder fingeren nede på den og siger Open In. Og her vælger de så ud fra forskellige apps, den de vil læse den i det her tilfælde iBooks. Og her er bogen.